Jamen altså, vores primære udfordring, inden jeg begyndte at samarbejde med Become, det er jo egentlig, at der var ikke rigtig nogen, der vidste, at Soprasteria eksisterede i Danmark. Jamen, Soprasteria er en større international konsulentvirksomhed, hvor vi er 45.000 ansatte på verdensplan. Vi er 40 i Danmark. Jamen altså, vores primære udfordring, inden jeg begyndte at samarbejde med Become, det er jo egentlig, at der var ikke rigtig nogen, der vidste, at Soprasteria eksisterede i Danmark. Vi vælger at samarbejde med Become, fordi de kan noget, som de andre bureauer ikke kunne. De kigger på Soprasteria som en helhed, mere holistisk tilgang til det, på at hvordan kan vi vækste sammen, hvordan kan de løfte vores forretning. Jamen altså, jeg er utrolig glad for at samarbejde med Become, fordi altså, det er nogle mennesker, jeg godt kan lide. For mig betyder det rigtig meget, at dem, jeg skal samarbejde med, det er nogen, som jeg godt kan lide at tale med. Altså godt kan lide at have en dialog med. Become er fantastisk på den del i deres virksomhedskultur, er noget, som et andet sted godt kan se sig selv være en del af. Så er de også dygtige til deres håndværk. Altså, jeg kan jo mærke, at vores tal de går fremad, og det er et fantastisk godt samarbejde.